Dette er den første podcast om brugen af computerspil i faget historie. Jeg hedder Henning Rommelund, og jeg er lektor ved Roskilde Gymnasium i faget historie og samfundsfag. Og det jeg vil snakke om den her gang, det er ganske kort omkring spillet Fallout 3, og hvordan at man som spiller der i rent faktisk laver historie, eller man laver det samme håndværk, som historikeren bruger. Og hvordan egentlig det? Ja, men skal jeg lige starte med at fortælle lidt om, hvad er Fallout egentlig for et spil? Ja, Fallout 3 og 4, er nok det mest kendte, er et action-rollespil, som foregår i en åben verden, det vil sige en verden, hvor man styrer en person, der sådan set kan gå, hvorhen den her person har lyst. Spillet beskriver ikke nogen historisk begivenheder. Det er en alternativ tidslinje, der faktisk foregår spillet i 2077, og den udspiller sig så i en sådan post-apokalyptisk fremtid. Forestil dig, tænk lidt Mad Max-agtigt, knap så ekstrem, efter en atomkrig. Udgangspunktet er så, at man er en person, som dukker op efter at have levet hele sit liv i en beskyttet bunker, hvor folk sådan set har levet under jorden, og så af forskellige årsager er man så tvunget til at komme op til den her overflade for at løse nogle problemer. Det betyder så, at man kommer ud i en helt ny verden, som man så skal udforske. Og siden man kender så ikke noget til den her verden, og man skal så finde ud af, hvad er der rent faktisk sket, fordi man dukker op i den her verden, og man får sådan set det ikke sådan direkte at vide. Man kan selvfølgelig se på omgivelserne i eksempelvis Fallout 3, jamen så går man omkring Washington DC, og man kan jo så se nogle af de her mindesmærker, der er derfra, de er selvfølgelig bombede, og det er ruiner, men man kan så at sige se det på de områder, hvad der har sket, og der har været en krig, og ting er smadret, og der er en civilisation, der er ved at bygge op. Men det er sådan set ikke den eneste måde, man kan regne ud, hvad der er sket. Der er selvfølgelig personer, man kan spørge om den her verden, hvad er der sket, hvorfor lever de, som de gør. Men det mest interessante som historiker, synes jeg, at man går rundt og finder tekster fra den gamle verden, altså tiden før, at der kom den her atomkrig. Og hvordan gør man så det? Jamen, man går rundt og i ruiner i det her, den her post-apokalyptiske verden, hvor man finder dagbøger, man går ind på tidligere virksomheder og fabrikker og så videre, hvor man finder produktionslogs, og man går ind på universiteter og skoler, hvor man kan se, forskningsresultater og e-mails og alle mulige forskellige levn for den her tid før den store apokalypse, ikke? Altså før at der kom den her atomkrig. Så faktisk hvad der er interessant, og den her bruger jeg så i undervisningen, at det man rent faktisk gør, når man spiller det her spil, det er jo, at man får lov til at lave det her arbejde, som egentlig mest som er forbeholdt for historikere. Det er, at man skal prøve at regne ud, hvad er der egentlig sket i den her fortid, fordi spillet holder egentlig ikke hånden under en og giver en forklaring og siger, det her er den autoritative beskrivelse af, hvad skete der, i tiden op til 1077, det vil sige der, hvor den her atomkrig kom.
Det skal man simpelthen selv regne ud, baseret på en masse forskellige kilder omkring. Nogle er relevante, nogle er ikke relevante i forhold til eksempelvis krigen. Andre beskriver sådan set bare folks liv i tiden omkring 1070, det vil sige den her tid før atomkrigen. Så ja, jeg bruger det sådan som eksempel. Det er et meget, meget super populært spil, et kommercielt spil, som nok rigtig mange, jeg selv inklusive og mange eleverne rent faktisk, har spillet, og det giver anledning til nogle gode diskussioner om, hvad er egentlig historie for en størrelse, og hvordan kommer historikere egentlig frem til de her fremstillinger, eller de her fortællinger, som vi har omkring fortiden. Er det bare en historie, en beskrivelse af fakta om, hvad var det egentlig, der skete den her gang, eller er historiens arbejde egentlig en helt del mere anderledes? Altså på samme måde som den her hovedperson i Fallout er i den her post-apokalyptiske verden og skal prøve at finde ud af, hvad er det egentlig, der er sket, og hvad er hans placering i den her verden, ved at finde forskellige breve og e-mails og dagbøger osv. På samme måde er det jo sådan set også historikernes arbejde at prøve at give mening i fortiden, ikke på baggrund af sådan en enkelt fortælling, fordi det er det jo sådan set ikke, eller en mulighed for at se tilbage, hvad der rent faktisk skete. Altså det sker jo på baggrund, eller historiens arbejde sker jo på baggrund af udvalgelse af kilder. En udvalgelse af kilder, som, den er jo ikke tilfældig, den er systematisk, men den er jo sådan set personlig. Altså, det er ikke muligt sådan set at inkludere, når man skal skrive om fortiden, alle kilder for, og det er muligt, man har ikke tid til at gøre det som historiker, men man tager jo så også og vægter nogle kilder mere end andre, og det er sådan set også det, der sker, når man skal prøve at finde ud af, hvad er der egentlig sket i den her Fallout-verden, når man simpelthen bevæger sig gennem ruinerne og læser de her tekster. Der er selvfølgelig også nogle mennesker, der har nogle erindringer, eller har nogle idéer om, hvad der er sket, ikke? Og nogle af dem er mere eller mindre troværdige, og det finder man ud af efterhånden, så man også læser nogle af de her samtidige kilder, der man også finder, ikke? Så ja, Fallout er jo et pragteksempel på, hvordan man som historiker arbejder, og hvordan man forsøger at skabe mening ud af et kaos af forskellige kilder, ikke? Og at skabe historie ikke er sådan set det samme som, at man sådan set bare hiver fortiden frem og lufter den og viser den, som den er, men i virkeligheden er noget temmelig kompleks, hvor man som historiker og person prøver at få fortiden til at give mening, så man kan sådan set forstå, hvem man er nu. Så